Hej, jeg hedder Lars A.P. Jeg har skrevet bogen Fucking Flink og startet bevægelsen af samme navn. Bevægelsen har til formål at gøre Danmark verdens lykkeligste folk til også at blive verdens flinkeste folk. Jeg er så heldig, at jeg har fået lov til at tale på kollegaens dag den 9. juni. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Fordi skal vi være fucking flinke og verdens flinkeste folk, så skal vi selvfølgelig også være verdens flinkeste kolleger over for hinanden. Det kan man være på vildt mange forskellige måder. Man kunne for eksempel uopfordret tage en kop kaffe med til en kollega. Man kan huske bare at rose en kollega eller flere kolleger, når man sammen i gruppearbejde har gjort noget godt. Og så kan man selvfølgelig også bruge noget så helt elementært på kontoret som en post-it. Post-its er helt geniale til at sørge for at være overflinke, overskudsagtige over for hinanden. Jeg har selv oplevet det og faktisk haft en del post-its hængende på væggen i snart et par år, tror jeg. Det var en kollega, som i den grad var overskudsagtig over for mig. Sådan her så det ud på min computerskærm en dag, da jeg kom tilbage fra kantinen og havde spist frokost. Og den måtte jeg lige tygge lidt på. De skal sættes sammen på en lidt anden måde. Prøv at se her. Sådan noget i virkeligheden rigtig, rigtig simpelt, som de her post-its her, kan bibringe helt vildt meget glæde, og det har det gjort for mig de sidste 1,5 år. Der skal så lidt til, men flink avler mere flink, og når vi er flinke med hinanden på arbejde, så får vi det sjovere, og vi bliver faktisk også bedre til vores arbejde. Kom til konferencen den 9. juni. Det koster gratis, så husk at melde dig til på kollegaensdag.dk, og når du er derinde på nettet, så meld dig også lige til inde på Fucking Flink Facebook-siden, og vær med til at gøre Danmark til verdens flinkeste land. Ha' en rigtig god dag. Ses den 9. Hej.